Sebenarnya ini yang mesti pertanyaan sebenarnya. Mau kau ini merasa, kau itu yang merasa, apa yang berisi? Så det er lige med nok, at kuglepinden er meget Der er sket det, som er sket. På bane nummer 4. Arne Mathia fra England mod Alva Jakobsen fra Solød Strand på bane nummer 4. Og det er Niklas fra Deutschland. Det er sit navn, Christian. Niklas fra Deutschland. Niklas Arne. Det er sit navn, som er mål nummer 4. Og det er Barbara.
Bavaria, Soloyova, from Deutschland, who is counting on sport number 10. Thank you.
Medaille nummer 9 har vi. Kamp 316. Færdsel i Ulle Sødvendelsen. Position og Anton Unterbringer fra Hamlet. Rode Castro fra Prada aus Deutschland. Og det er Daniel Kjølarsen fra Hamlet, der har spurgt om det. Ja liiku, liiku, liiku. Thank you.
jeg lige sige, at jeg er svært på kuglepind igen. Det er jeg lige super træt af. Jeg ejer det her, og vi dukker op. Det er Jesper Dommersøger, jeg går ind. Og det er Arne Abatia fra England, hun lige skal blive gavnet med en kort nummer 4.
Vi er færdige. Lidt før, måske.